nogen, der er skilt? Ja. Okay, hvem? Min svigerinde og mine forældre. Er der nogen, der er skilt? Ja, det gør jeg. Min datter. Ja, det gør jeg. Hvem? Ja, det er sådan, der er nogle gode veninder. Ja. Hvem? Ja, noget familie. Hvor mange procent i Danmark, der er skilt? Sådan cirka. 30-40% måske. Det er 43%. 43%? Danmark tror du, der er skilt. Ja, det vil være en tredjedel eller sådan noget, mindst. Det er nok halvdelen. Det er cirka 43%. 43%, og det er fandme godt deroppe af. Bare sådan cirka. Jeg ved det ikke. Okay, det er der 42%, der er. Jamen, det skal nok være rigtigt.